Nogen, der siger, at traditionen siger, at jeg skal synge. Jamen, det skal du dog så. Så i år har jeg valgt at synge. Nå. Gør det ikke? Jo. Jo. Så også fra det. Hvad starter vi med? Tager vi den bagefter. Tager vi den bagefter. Ja, det der. Den der simpelthen. Der er simpelthen godt springe ud i det. Ja, ja. Se, jeg var endnu ganske lille, da skæbnen ville, at mor gik bort. Hende der, som jeg er bror til, blev jeg som mor til, det var lidt hårdt. Men jeg husker mor, hun sagde, dengang hun på sit yderste lag, tatter er det lille skvat, så for hun aldrig bliver forladt. Jeg pas nu godt på Marke Dutti, for hun er jo kun sit barn. Tænk, hvis hun skulle blive skudt i en mand med hud i. Hun er så uerfaren, jeres far, han var rekrut i. Gangen han forførte mig, derfor kom jeg i uti med Marke Dutti og dig. Siden har jeg så holdt øje og passet nøje på tøsen der. Og nu bor hun hos mig hjemme, og hun er med mig på al min færd. Vi kan aldrig skilles ad, derfor går vi skam aldrig i bad. Hvis de på gaden går og der pludselig bliver trådt på deres tæer, så er det mig og Marke Dutti, der er ude og gå tur. De skulle give en genstandsfudi, for Marke Dutti havde vi stor forbrug, ikke noget med tutti-frutti, eller lemonskvat, nej. Vi vil helst have noget med sprutti, Marke Dutti